Opgaven, Grid Layout 5. Så jeg lige åbner den. Så kan I se her, at det minder jo meget om den anden. Der skal laves et Grid Layout 5. Og vi har nogle billeder. 4 billeder, der skal ende med at se sådan her ud. Og her har vi simpelthen kun et grid layout med 4 kolonner. Så jeg prøver lige at gå tilbage til min... Jeg starter lige med at lave en mappe. Ny mappe. Grid underscore layout underscore 5. Og inde i den, den åbner jeg lige på VS Code, inden jeg gør noget. Hvis ellers min mus vil tage fat. Sådan der. Og som sædvanligt laver jeg en ny fil. Jeg kalder index. Og en, der hedder style. Og i min index laver jeg et udråbstegn og trykker tab. Og retter den til, så den er på dansk. DA. Og giver den titlen layout 5. Sådan der. Og husker den her gang at linke med det samme til mit CSS-dokument. Sådan. Så stod der, at jeg skulle have en, hvis vi lige går over og kigger på opgaven igen, jeg skulle have en, der bare hed grid underscore 4 kold underscore 1111. Så jeg laver grid underscore 4 kold underscore 1111. Som jo altså betyder, at der skal være 4, og jeg trykker lige tabulator. Nu har jeg en div her, der har klassen grid underscore 4 kold, og tanken er, at de skal være lige brede, de her 4 kolonner. Hvad end navn jeg har givet dem, der kommer ikke til at blive 4 kolonner af, at jeg opretter det her navn. Men det er derfor, jeg har lavet navnet på den her måde. Det er fordi, jeg har tænkt mig, at den CSS, jeg laver, skal gøre, at der kommer 4 kolonner. Så skal jeg indsætte 4 billeder, og der lå ude i opgaven, var jeg så heldig, at der ligger 4 billeder, som den synes, jeg skal bruge. Så dem downloader jeg lige. 1, 2, 3, 4. Og så tager jeg dem fra mine overførsler og trækker dem ned i mappen. Overførsler. Det var de der 4. Ned i Grid Layout 5 mappen. Sådan der. Og det synes jeg var noget rod. Så faktisk laver jeg går lige ned i min Grid Layout 5 mappe og laver en mappe til dem. Ny mappe, som jeg kalder IMG. Image. Og så markerer jeg alle mine billeder og trækker dem ned i sådan der. Må jeg lige spørge, jeg ved godt, det er off til video, men alligevel kunne jeg godt lige tænke mig at vide, hvor mange kunne godt tænke sig et lille kursus i genvejstaster? Det var der faktisk nogen, der godt kunne tænke sig. Også noget med, hvordan man markerer og sådan noget. Det tror jeg, vi laver, bare ikke lige nu. Vi havde det i introen. Vi kan jo være, at vi laver en repetition så. Og et program specifikt mere, ikke? Men tilbage til opgaven. Jeg har de 4 billeder. Jeg går ind i den her i Visual Studio Code og indsætter de 4 billeder inde i min div. Jeg skriver IMG, og så vælger jeg IMG, for det er det mappen hed, og så vælger jeg det første. Og så skal jeg altid skrive en alt-tekst. Og jeg ved ikke, hvad det forestiller nu. Og jamen, altså, det er meget, meget vigtigt, også lovgivningsmæssigt, at man altid laver en alt-tekst til de blinde. Men lige i det her tilfælde, så ved jeg det ikke, så den kommer altså bare til at hedde billede 1. Det må man normalt ikke. Nu er jeg doven. Måden jeg gør det på, er, at jeg simpelthen kopierer den her, og markerer den, sætter den ind. Og så stiller jeg mig på min, retter lige på billedet til 1, 2, 3, 4. Og jeg går også herind, fordi jeg er ret sikker på, at billederne bare hedder 1, 2, 3, 4. Gør de ikke det? Pis. Så, det var, hvad var det så, de hed? Den hed 2, 1, 2, 2, 2. Hvor tarveligt. Men så kalder vi den 2, 1 og 2,
2, 2, underscore 2, og 3, 3. Okay. 3, underscore 3. Der huskede jeg så forkert. Nu har jeg sat dem ind, og nu er min mobile version sådan set færdig. For hvis I prøver at se her, når jeg åbner med live-serveren. Nej, det er den ikke, kommer jeg lige i tanke om. For hvad mangler jeg, synes I? Noget jeg altid sætter ind øverst i min CSS. Og nu hugger jeg den altså for den her opgave, nu var den lige foran mig der. Jeg går ind i min opgave layout 5. Jeg går ind i min CSS og indsætter mit CSS reset. Og så saver jeg. Nu er min mobiludgave klar. Hvis jeg åbner her nu og skubber den sammen til mobil, så kan I se, at jeg har 1, 2, 3, 4 billeder liggende. Super fedt. Så mobiludgaven er klar. Nu skal jeg så kigge på, hvordan jeg får den til at se ud på en bestemt måde. Og for at gøre det, går vi tilbage til min layout 5 opgave her. Herinde. Der er den på den gale. Vi går ind i layout 5. Så skal jeg jo altså sige, at jeg skal jo kun skifte fra at de ligger under hinanden ud til et eller andet layout, når skærmen er større end et eller andet, så jeg skal lave en media query. Ja? Nu spørger jeg jo bare lidt dumt i forhold til, at vi har fået udleveret en wireframe, hvor det brede billede er nederst. Hvis du så ikke i princippet også gøre det fra start. Tak skal du have. Hvad var det nu for net, det var? Det er den, der hedder 2.1. Den der skal ligge nederst. Det er nok det, der er meningen. Det er godt spottet. Så vi tager lige 2.1 og lægger nederst. Tak for hjælpen. Så slipper jeg for at opdage, at jeg har en fejl om lidt, eller at det er svært at lave. Godt. Fordi hvis vi kigger i opgaven, der var jeg lige lidt hurtig. Der har vi fået udleveret en wireframe, som der bliver sagt, hvor det brede, aflange billede ligger nederst. Så er det nok, og alle de andre er relativt ens, men den der ligger nederst. Så er det nok den, der skal ligge nederst. Godt spottet. Ja? Herude? Det er sikkert et eller andet plugin, jeg har, som jeg ikke har fået slukket. Det kan jeg ikke svare på. Der bliver spurgt til, hvorfor billederne ligger her, og jeg kan ikke lige svare. Så jeg vil gerne prøve at finde ud af det bagefter. Godt. Jeg skal altså have fat i en media query. Media. Og den skal hedde minimum width. IDTH. Og vi siger 800 pixels igen. DTH. Jeg staver det så også lige rigtigt. Og nu har jeg så en media query, hvor jeg nu skal have det til at ligne det, jeg havde ude i min opgave. Så nu kunne jeg godt tænke mig at kunne se de to ting samtidig. Fordi ellers så har jeg rigtig svært ved det. Hvad er det egentlig, jeg skal? Jeg skal lave noget, hvor jeg får det til at ligne nogenlunde det her. Og kan I huske, da I lavede de her grid-øvelser, hvor man kunne starte billedet et sted og slutte det et andet sted osv. Hvor mange kolonner ser I her? Magnus? Magnus ser 4. Hvad siger Island? Island ser 3. Du ser også 4. Okay, jeg ser 3. Jeg ser 3. Der ser jeg nemlig en, der er dobbelt så bred som de to andre. Nej, det er ikke, den fylder de to. Jo, så er der også kun 3. Det er sådan, jeg vil lave det i hvert fald. Men der vil jeg så sige, at man kan gøre begge dele. Nu kommer jeg til at lukke den. Det var den her. Så det vil sige, man kan godt tænke på det som 4. Jeg har bare tænkt mig at gøre det som 3, hvor den første er dobbelt så bred som de andre. Hvor mange rækker ser I? 2. Og jeg hører, Martin er efter mig igen og har ret. Ifølge mit grid, så har jeg jo lagt op til, at der er 4 kolonner, så jeg gør det alligevel med 4. Jeg gør det alligevel med 4, fordi det er sådan, der er lagt op til i opgaven. God damn it.
Jeg holder mig til de 4. Jeg siger 4. Hvorfor bestemmer jeg mig nu for 4? Det er fordi, der herinde stod 1, 1, 1, 1. Så der er jeg altså åbenbart, da opgaven er blevet lavet, tænkt i, at det skulle være 4 kolonner, og så tænker jeg, så holder jeg mig til det. Godt. Så jeg tager altså fat i min media query, tager jeg nu fat i den kasse her, .grid, grid underscore 4, og der altså, kæft hvor er jeg dum, det står meget tydeligt her, ikke? Der skal være 1, 2, 3, ikke alene er der 4 et-taller, der står også 4 kold. Så tak for hjælpen. 4 kolonner skal der være. Hvad vil jeg gerne have inde i den her? Der vil jeg gerne have, at der er display grid, og jeg vil gerne have, at den har en grid template columns. Og nu gør jeg det på en ny måde, nemlig hvor jeg skriver repeat 4,1 fr. Så betyder det, at den gentager 1 fr 4 gange. Jeg kunne også have skrevet 1 fr mellemrum, 1 fr mellemrum, 1 fr mellemrum, 1 fr, men nu gør jeg det på den her måde. Lad os lige prøve at se, om det virker. Jeg har nu, når den bliver større end 4, og så rører de op ved siden af hinanden. Det var punkt 1. Nu har jeg 4 kolonner, men nu skal jeg jo så fortælle den lidt forskelligt om mine billeder. Og nu får jeg lige lyst til at læse, hvad der egentlig står i opgaven. Står der noget om, jeg skulle navngive dem? Hvad står der her? Billederne må I kalde, hvad I vil. Ja. God idé at give en klasse, for eksempel image 1, image 2 osv. til billederne. Så jeg vil lige følge det tip, der står herinde, som jeg måske endda selv har skrevet en gang. Så jeg går ind på mine billeder, og så giver jeg dem også lige en klasse. Class image 1. Og der er jeg så doven igen og kopierer den her og sætter den ind på den næste og retter det til 2. Og den næste sætter det ind og retter det til 3. Og den sidste og retter det til 4. Nu har de alle sammen en unik klasse, så kan jeg tage fat i dem hver for sig. Og så spørger jeg lige jer, når I kigger på den her, der er 4 kolonner, hvad skal det første billede, hvor meget skal det fylde i bredden, hvor mange kolonner skal det første billede fylde i bredden? Hvor mange kolonner skal det fylde i højden? 2. Så lad os prøve at sætte den til at fylde 2 i højden og i bredden. Og nu kan jeg få fat i den, for jeg har givet den et navn. Image 1. Den skal så jo have grid column. Den skulle starte i column 1, og den skulle spane 2. Det var den ene måde, jeg lærte at gøre det på, ikke? Og så skulle den så have grid row, starte i 1 og spane 2. Virker det? Jeg har her min mobiludgave, og når jeg kommer over 850, så... Jamen altså. Ja? Jeg er jo inde på den enkelte billede nu, og så er det ikke rows i flertal og columns i flertal, for nu er det ikke overordnet set, jeg sætter et grid. Jeg går ind og fortæller for et element, det her billede, hvor skal det ligge i gridet. Det skal ligge fra 1 og fylde 2 på den ene led, og det skal ligge fra 1 og fylde 2 på den anden led. Ja, der har jeg ikke sagt noget om, hvor mange rækker der er. Det laver den sig selv. Hvis jeg fortæller, at den her skal fylde 2, så går den op og siger, nå, jeg skal fylde 2, så må jeg jo lave 2 rækker. Så det laver den bare selv. Så jeg behøver faktisk ikke definere det her, hvis jeg vil, hvis jeg har defineret, hvordan alle mine billeder skal ligge. Kan I selv regne ud, hvad der skal stå i den sidste? Image 4 hed den.
Hvad skal den, hvis vi kigger på tegningen, hvor skal den starte? Det er jo altså det sidste billede nede i højre hjørne her, vi snakker om. Den skal starte i 3, og så skal den spane over 2. Så den skal starte i, altså nu snakker vi vandret, ikke? Der starter den i række, i kolonne, 1, og så var der en, 2, vi kan se. Nej, vent lidt, 1. Hvordan er det nu? Havde vi 2 kolonner? Ja, vi havde 2 kolonner her. Så 1, 2, 3. Så den skal starte i 3 og spane over 2. Jeg tager lige den her. Og siger, at den skal starte i 3 og spane over 2. Og åbn med live server. Så spiller klaveret. Jeg stopper optagelsen.